Hej så folkens, og velkommen til. I dag så sidder vi igen inde på Meatcrafts Prison, og vi står heroppe i vores nye luftballon, som I kan se. Den fik jeg i sidste episode, og ja, jeg er utrolig glad for den. Det er helt vildt. Prøv lige at se, hvor vild den er. Overvej lige den her base, som man kan have inde på prison, eller sådan en, jeg kan have i hvert fald. Wow, den er jo vildt flot. Så i hvert fald, lad mig lige prøve at vise noget her. Altså i sidste episode, der havde jeg ikke lavet sådan, så man kunne komme tilbage. Det vil sige, man kunne godt komme herover, men man kunne ikke komme tilbage. Så jeg blev nødt til at TP til spawn, og så løbe ind i portalen for at komme tilbage til A. Så ja, nu har vi simpelthen gjort sådan, så at man kan løbe herover. Bum! Og så kommer man tilbage i den her lufthavn, eller ikke lufthavn, wow, til den her luftballon, fordi det her, det er jo ikke, altså det er ikke den her luftballon, jeg er oppe i. Jeg bliver teleporteret over et andet sted, når jeg kravler op i den her, som I kan se der. Så jeg kommer over i en anden luftballon et andet sted, sådan lidt væk fra det hele. Så ja, det er sådan, den fungerer i hvert fald. Men sidste episode, der bad jeg jo jer om at prøve at hjælpe mig med de her donationer her. Og skal vi ikke prøve at tage et kig på, hvor flittige I har været til at hjælpe mig i gang herinde på A? Wow. Den her kiste, den er jo fyldt op med items. Prøv at se alt det her. Wow, hvad er det her? Kaktus. Kan man virkelig få så meget kaktus? Eller kan man... Ja, det kan man vel godt, når der er så meget. Men wow, det må jeg sige. Og prøv at se diamantblokker, diamantarmor og diamantsvær. Og der er diamant og... Og en emerald, og golden apple, og flere diamanter, og... Wow, tusind tak for alt den her hjælp her, som jeg får herinde. Jeg ved ikke, hvor kan vi lægge alt det her farming halløjsa? Fordi nu har jeg nemlig sat item frames op, sådan, så man kan se, hvor tingene de hører til. Men kaktus, det ved jeg ikke lige, hvor jeg kan lægge henne. Katemon, hvis vi nu smider læder... Oh, kom her, læder. Nej. Nå, så må vi lige tage den her. Nå, så tænker jeg, så kan vi smide kaktus herind. Sådan der. Og så kan vi smide læder op til heroppe. Sådan der. Så kan vi gøre sådan. Sådan. Det er fint, tror jeg. Det er rigtig fint. Øj, der kom læderen. Det var godt. Så er vi ikke en læder i underskud. Det var da lækkert. Men jeg tænker lige... Okay, wow. Åh, og der er mere heroppe. Wow, prøv at se. What, de her, de er sgu da mega dyre. Det er sådan noget, man kan købe i spawn. De her hoveder her. Prøv at se her. Hov, jeg har ikke taget den på. Hvor er den? Der. Prøv at se. De er mega dyre, sådan nogle her. Åh, oh god, og dem har jeg bare lige fået tre af. Hov, sådan der. Prøv at se dem, mand. Wow, de er godt nok vilde. Prøv at... Åh, og så er der også et skelet her. Damn, dem har vi lige fået tre af. Holy moly. Wow, det må jeg undskylde det der. Holy moly, og diamantsvær og 10 golden apples. Oj, der er 64 heroppe også. Og to emeralder og en masse brød og wheat og hay bales. Hvad har vi fået hernede? Der er også en masse hay bales. Holy moly. Det her, det er ikke renamed, vel? Ej, det var godt. Det var godt. Så kan vi rent faktisk bruge det. Og så seeds, vi kan faktisk løbe op og plante. Lad os lige hurtigt tage alt det her, der har noget med. Det kan vi også lige tage med og lægge over i vores nye kiste. Vi har til det. Høj, gider den? Sådan. Så har vi en masse seeds. Det kan vi lige tage med. Pickaxene, dem er jeg også rigtig glad for. Vi har også nogle nøgler her, dem skal vi måske også lige over og prøve. Men skal vi ikke lige starte ud med og løbe herop? Jeg ved ikke, jeg har også siden sidste episode, så kan I lige se her. Eller det ved jeg ikke, om der var i sidste episode, men jeg har flyttet op sådan så, at der er crafting tables under. Jeg ved ikke, om det også var der i sidste episode, men det er i hvert fald noget nyt, som jeg har lavet. Sådan så der er crafting tables under kisterne. Sådan så at, ja, så er der noget at crafte herop, når vi skal crafte vores weed om til brød. Men lad os starte ud med, nu har jeg allerede plantet lidt. Lad os nu starte ud med at, lad mig se her. Der ligger vi vores seeds ind. Sådan der. Masser af seeds, det er lækkert. Tusind tak til jer, der har doneret det. Vores, det her, det kan vi lige lave om. Lad os se, hvor meget brød kan vi få. Nu laver vi alt det her om. Øj, kan det lige... Sådan der. Der var lige præcis plads, det var da godt. Så, jeg ved ikke, den lagger en lille smule, når jeg... Ej, det er godt nok mærkeligt.
Det er faktisk rigtig mærkeligt. Nå, lad os prøve at gøre det lidt stille og roligt så. Sådan der. Og sådan. Der er masser af brød. Se bare her. Hold da kæft. Det må jeg give. Det har jeg gjort godt. Eller hvad man nu siger. Sådan der. Bum. Vi lægger det her herind. Og brød, det kommer herover. Wow, det skal vi ned og solgt. Vi skal også lige have farmet den her. Men jeg tænker lige hurtigt, at vi skal rydde op i de her donationskister. Og få sorteret dem ud i alle de andre kister. Så kan vi lige hurtigt også lægge det her kaktus ind. Det ved jeg ikke, hvordan man kan sælge det. Men der er i hvert fald en masse kaktus. Det er da også lækkert. Men vi skal have sorteret det her ud i vores kister. Og så kan vi kigge på dem lige om lidt. Jeg har nu fordelt alle donationerne lidt ud. Og jeg har fået lavet den her kiste om, hvor der var fishing rods i til at lave... til at lave en kiste, hvor der bare er alle mulige ting i. Så derfor, så ligger der altså en masse random ting. Og alle de ting, som ikke passer ind sådan rigtigt i de andre kategorier. Ja, jeg er lidt af et ordensmenneske. Men i hvert fald, så har vi vores hoveder her. Vi har lidt fishing rods. Og så har vi noget glas, som vi fik doneret. Og så har vi fået sådan en her, en rotten flesh, som hedder RIP. R-I-P. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har fået den. Men... ja, den har vi åbenbart fået. Og så har vi fået sådan en her lille fisk. Sådan en pufferfish, som hedder Nice Sette. Så ja, jeg er da glad for, at ham her, han godt kan lide vores celle. Det tager jeg da som en kæmpe kompliment. Men vi har altså også de her to emeraldnøgler. Jeg tænker, vi skal løbe ned med dem. Og så har vi også, jeg ved ikke, har vi stadig vores andre kits? Ja, vi kan godt tage dem igen. Okay, det var godt. Fordi så kan vi nemlig lige hurtigt tage vores kits, som sagt. Og så kan vi løbe ned og bruge dem. Kriminel. Og kit mister. Det er det med tøj fuld. Nå, okay. Nej, det er ikke godt. Nej. Lad os skynde os at smide det her ud. Jeg har også fået lavet de her to skraldespande her. En i hver side. En her og en der. Som I kan se. Sådan så at vi lige kan smide tingene ud. Selvfølgelig så er der ikke lava dernede i. Så hvis jeg smider noget mega godt ud ved et uheld, så ligger de altså bare dernede. Og så kan jeg lige grave mig ind og hente den. Men det er i hvert fald en skraldespand. Tingene på jorden bliver fjernet om 20 sekunder, står der. Okay, det var godt, vi lige nåede at få samlet vores ting op. Vent, inden de bliver fjernet, så smider de hurtigt den der ud også. Ja, det er det. Super. Så lad os lige få lagt tingene ind i kisterne. Dem der, den har jeg lagt ind. Den der rører derind. Jeg har fået 6 diamanter. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Noget mad, det kommer herind. Melon. Sådan der. Og... sådan der, det var godt. Så har vi alt det her. Diamant, emerald og guldnøgler. Det er jo lækkert, dem skal vi ned og bruge. Jeg tænker, vi kan tage vores brød med, nu hvor vi skal derned. Og så lad os prøve at få solgt det. Fordi vi har jo sindssygt meget. Jeg har også lige høstet farmen her. Som I kan se, den er helt nyhøstet. Så det er jo lækkert. Lad os så prøve lige at hoppe ned til både casinoet og til Black Market. Og så skal vi se, hvad vi lige kan... jeg tænker, vi har over til Black Market først, så vi lige kan se, hvad vi kan sælge det her for. Jeg håber lidt, vi får rigtig, rigtig mange penge. Det håber man vel altid på. Okay, lad os se her. Sælg 64 brød, 80.000. Wow. Så kan vi få sindssygt mange penge. Okay, 1, 2, 3. Oj. Sådan der, og så sælger vi resten af dem her. Det går jo sindssygt stærkt, det her. Vi har allerede 1 million næsten. Ah, dog ikke. Ikke helt. Hvor meget har vi? Lad os se her. Sådan der. 650.000. Næsten. Det er da lækkert. Sådan der. Så står de i rækkefølge. Og så lad os prøve at løbe op til casinoet. Bum bum. Det bliver spændende, om vi lige kan få nogle diamanter. Det bliver faktisk rigtig spændende. Prøv lige at se den. Ej, jeg er så glad for den. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Men i hvert fald, så mange af jer nok ved, så har der været, når den her video den er oppe, så har der været Gigi Festival. Og, eller det har, jo det har der været. Nogle er stadig til det, fordi den her video den bliver uploadet lidt tidligt. Den skulle meget gerne være oppe søndag. Det regner jeg i hvert fald med. Så det vil sige, at der har været Gigi Festival den weekend, hvor den her video den kommer op. Og jeg sidder lige nu og optager et par dage før, en dag før jeg skal derover. Sådan der, at jeg har nogle videoer til jer. Når jeg nu sidder derovre til GG Festival. Så derfor, så ja, I må meget gerne skrive ned i kommentarerne,
om I mødte mig. Det er lidt mærkeligt at sige for mig lige nu, jamen at jeg ikke har været der endnu. Men skriv der nede i kommentaren, hvis I selv har været der, og hvad I synes om det, og om I mødte mig, og ja, det kunne i hvert fald være rimelig sjovt at høre, om I havde haft det fedt derovre. Det vil jeg i hvert fald meget gerne høre, fordi jeg håber selvfølgelig på, at det bliver mega fedt. Øj, der fik jeg 4 diamanter. Det var lækkert. Jeg håber selvfølgelig på, at det bliver mega fedt, og jeg glæder mig sindssygt meget. Så ja, vi fik faktisk nogle okay gode ting. Vi fik noget kul. Det havde vi faktisk brug for. Vi havde ikke særlig meget kul, så det var jo rigtig godt. Og der er en gut herovre. Halløj. Hvad så du? Hej, bø. Hej. Hvad så? Det er Togelin. God dag. Okay, vi må hellere kravle op, inden han finder på noget. Noget lidt drabligt. Det håber vi selvfølgelig ikke på, at der sker sådan nogle ting heroppe i af. Det her, det skulle vist være et meget fredeligt sted. Så sådan at dømme ud efter dets udseende og hvordan det ser ud. Så ser det rigtig fredeligt ud, og det ser ikke så drabligt ud. Det er rigtig hyggeligt heroppe. Så jeg er glad for at være heroppe, og jeg er glad for, at jeg har en rigtig god udsigt op for min dejlige luftballon. Det her, det kommer selvfølgelig lige herop. Så vi lige laver den der om til lapis. Sådan der, og... Skal vi ikke lige tage al vores kul, fordi så kan vi nemlig brænde det her. Vi siger, hvad gør vi her? Hvis vi nu lige 1, 2, 3, 4, fordi så kan vi gøre sådan der. Så kan der komme noget derind, halvdelen der, halvdelen der. Og så de her 4, de kan lige ligge sådan, så at det ser ud som om der er noget her. Så det er rigtig godt. men ja. Ellers så går det da rigtig godt heroppe i af, må jeg da sige. Vi har da fået en rigtig god start, så tusind tak for jeres hjælp. Jeg er rigtig glad for, at I havde valgt at donere så mange startting til mig. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Jeg havde tømt den her, havde jeg ikke? Jo, det havde jeg. Det var godt. Men ja. Det var i hvert fald alt for den her episode. Jeg håber, I har nydt den. Hvis I har, så gå endelig ned og smid den et like. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Og så håber jeg bare, at vi ses i min anden video. I min anden video, wow. Jeg håber, vi ses i en anden video. Yeah. Hej hej!